Hej, er du AGS'er? Er det sjovt at være AGS'er? Er det nogle fede fester, I har? Hvad laver I til jeres fester? Okay, det er ikke sjovt. Men først søgte du ned til SSS, men du kom ikke ind. Og HTX ville heller ikke have dig. Og så var du med til at ro for AGS i år.